Altså jeg prøver... Maddy, prøv at trykke Ctrl F. Virker det? Hvis du trykker Shift F, så bliver det større. Jeg troede ikke, du ville hoppe på den med Ctrl F. Det er derfor, jeg vidste, det ville virke, fordi du ikke tænkte over det, men først. Jeg vidste bare ikke, hvad jeg skulle sige med det, for... Ja. I got him. Fucking got him.